Origin Acoustics. Vi tror på, at lyd skal høres, ikke ses. Der er lyd overalt. Musik, radio, film, hver eneste dag, uanset tid og sted. Vi elsker at lytte, men vi vil ikke se på grimme højttalere. Indbyggede højttalere er måske ikke nogen nyhed, men hidtil har de ikke leveret den store lyd. Udfordringen har været at få den bedste lyd ud af små, diskrete højttalere, der er gemt af vejen i vægge og lofter. Nu er det lykkedes. Vi leverer højttalere, som nemt passer ind i omgivelserne og giver den bedste lyd. Alt til installationen er i kassen. Et hul i væggen eller loftet, træk kablerne, fastgør rammen, hvilket er meget nemt. Herefter monteres højttaleren med et lille drej. Højttalerne kan placeres alle steder. Der er intet behov for at skrue eller bore. Hvis du vil have den bedste lyd i dit hus eller din lejlighed, eller endda udenfor på terrassen, så er det bare at komme i gang. Og husk, hvis du er ved at bygge dit drømmehus, så tænk lyd og højttaler fra starten. Præcis som med vand og strøm, skal lyd også på ingeniørens tegninger. Gå fra rum til rum, indtil hele dit hjem er klart og kommer til live med ren, lækker og stor lyd. Sæt dit favoritnummer på. Tænd radioen, tv'et eller find filmen og nyd lyden. Fra nu af fyldes din dagligdag med den bedste lyd. Lyd, som du kan høre, men ikke se.